Ja, det synes jeg. Jeg har ikke stødt på nogle ubehagelige oplevelser. Men nu definerer jeg mig heller ikke kun som lesbisk. Eller sådan. Det er ikke 100% mig. Jeg er også 1000 andre ting. Jeg har måske fået nogle råb i byen, hvis jeg har gået med min kæreste eller et eller andet. Men ellers, ja, det tror jeg. Altså, man stille og roligt adopterer man jo den kultur, man er i. Så det tror jeg da helt sikkert. Så men det kommer jo stille og roligt, tror jeg. Altså jeg synes stadigvæk, at altså nu bor jeg jo i København, hvor det måske er mere accepteret end andre steder. Jeg ved ikke, hvis jeg boede i en lille landsby ude på landet, ville det måske være noget andet. Og jeg tror, at det er sådan noget, der tager tid. Altså, jamen det synes jeg jo er sygt. Altså, men man skal også respektere, at det er en anden kultur, og de har deres samfund er baseret på noget helt andet. Altså, så det, jeg tror nok, de skal blive klogere en dag, hvis man skal sige det sådan. Det har jeg det godt med. Det synes jeg er dejligt. Nej, det synes jeg er fint. Det er jo væsentligt nemmere i dag, end det var for nogle år siden. Så i dag er det meget accepteret. Der er jo sådan en gut som Gustav, der render rundt og laver måske lidt negativ reklame på homoseksuelle. Det gør det ikke sværere, men der kommer et andet fokus på det, synes jeg. Nej, for der er jo også sket lidt det, altså faktisk er det sådan lidt, at det er også lidt hipt at være homoseksuel på en underlig måde. Altså alle vil godt have en bøsseven. Så ser jeg faktisk omvendt sådan lidt set op til, fordi jeg er bøsse. Folk, ej, du er bøsse, I er bare så søde. Okay. Det var mega svært. Det var simpelthen det sværeste i verden, tror jeg. Og fordi det var sådan en ting, som boede i kroppen, som man godt gad ikke var der. Og det er ligesom det er, og det er helt instinktivt fra barn, og det der med, at man måske selv skal have børn på et tidspunkt, og det er sådan den leg, man har gennem opvæksten, og så kommer de her drifter, og man prøver at være sammen med piger, og det er måske sådan, det var jo dejligt, men det var ikke rigtigt. Og så var det så, og så var det bøsse, det var bare sådan så skældsordsagtigt, og så forkert. Men så fik man sagt det til nogen, og blev anerkendt af sine venner, og det gjorde det nemmere. Men overgangen blev skidesvært. Altså jeg drømte så tit om at få en pille, som kunne fjerne det hele. Det ville bare være nemmere. Altså min søster, hun var 14 år dengang, jeg sprang ud for hende. Men hun snakkede om det, og hun græd, fordi hun forstod nok ikke rigtigt. Og så skrev hun til mig senere en sms, at hun elskede mig uanset hvad. Ja, jeg blev faktisk drillet sindssygt meget. Og jeg gik på en skole på Nørrebro, hvor halvdelen var muslimer. Bare det kan godt være svært for dem nogle gange at have et feminint væsen, som legede meget med pigerne. Jeg var skide god til at sige det dengang. Og der blev jeg drillet rigtig meget faktisk.